Af en eller anden grund, så har der været rigtig mange kvinder, som har været kommet til os og har sagt, kan I ikke lave noget om håndværkersex? Helt ærligt. Og det er hold da kæft, mand. Håndværker. Hvad er det, der er fedt ved dem? Man kan aldrig få dem til at komme. Nej, og når det så endelig kommer, ikke? Ja. Så dækker de ikke af, og de sviner ud over det hele. Der er ikke nok med det. De skrider fra arbejde er gjort færdigt. Men okay, altså vi kan da godt være jeres handy handdyr for lige sådan 3-4 minutters tid. Kom! Sidste sommer var min største interesse. Næste weekend smækker jeg et køkken op. Jeg har både bygget carport og en garage. Og jeg er vild med Flemming Let og Byggemand Bob. For jeg gør det selv. Gør det selv! Jeg sparer en masse penge, når jeg gør det selv. Gør det selv! Og det er helt meget bedre, når jeg gør det selv. Jeg har tegnet mit værktøj på væggen i mit værksted. Og min trailer har en ekstra hylekrog. Så jeg kan have både brædder og en bobcat med. I mit eget lille trailer lastvognstog. For jeg gør det selv. Gør det selv! Ja, jeg sparer en masse penge, når jeg gør det selv. Gør det selv! Det hele bliver meget bedre, når jeg gør det selv. Og min kone synes, at jeg er super lækker, når jeg vandrer rundt på vores byggeplads. Iført Roblox, tommestok og Black & Decker, mens jeg vifter med min lange bærerpas. Jeg har lappet alt fra sår til kirkeovler. Det sidste var lidt svært, skulle jeg hilse at sige. Men man kommer ganske langt med nedfaldskogler. Noget lim, lidt loddeting og så en sti. For jeg gør det selv. XL Byg. Jeg sparer en masse penge, når jeg gør det selv. Yeah, og fix. Og det hele bliver meget bedre, når jeg gør det selv. Jeg synes altså, den der guitar, den lyder lidt mærkeligt. Det er ligesom, kan I ikke høre det? Kan I ikke høre lyden mærkeligt? Det er ligesom om, den siger sådan en mærkelig lyd. Det er ligesom om, den siger sådan en mærkelig tør lyd. Hvad er det, den siger? Den siger gode. Og når jeg har malet den sidste sternbrand, og vi går til ro midt i mit byggerod, gør det ikke noget, at konen hun er død sej. Hvis hun sover, kan jeg sagtens finde på noget. For jeg gør det selv. Gør det selv! Ja, jeg lægger mig under dynen, når jeg gør det selv. Gør det selv! Og det hele bliver meget bedre, når jeg gør det selv. Gør det selv! Ja, og jeg sparer en masse kræfter, når jeg gør det selv. Gør det selv! Og jeg sætter min hånd værker, når jeg gør det selv. Gør det selv! Og jeg tænker på Bob og Flemming, når jeg gør det selv. Det er det. Vi ses. Det er noget med, at vi holder et kvarters pause, så vi ses om en halv time. Yes.